Har du hørt, hvad han har for kandestøberen? Nej. Han mener, at han kan blive en stor politikus. Politikus? Det burde laves om, sådan så sådan nogen som os også kunne komme i rådet. Men de bliver bare født til borgmester og født til rådsherrer. Ja, de sidder på de taburetter, til deres røv gror fast. Vi opsætter et skuespil og udnævner ham til borgmester. Rådet har derfor anset hans meritter for højere end hans stand. Nej. Det, vi lovede, at ville holde, inden vi blev borgmester, det vil vi også love, at vi holder at love efter. Hvad laver? Som bevis. Herr rådsprotokollist med sager til herr borgmesteren. Heinrich, hvad er nu det? 80% af byens borgere er idioter. Vi flytter midlerne fra de 80% over til os. Nu! Gik! Kom så! Lilles! Ja, du er så nu skal borgmesteren lige få lov til at prøve en sådan bæverhorse. Jamen, I matroser! Kanaler! Gå væk! I burde skamme jer så og synge sådan i borgmesterens gade, I jo for skamme af tasker!